Velkommen til. Du er nødt til Nordkraft, et pulserende kulturhus i hjertet af Aalborg. Startskuddet til det, der senere ville hedde Nordkraft, kom i 1906, da Socialdemokraterne var kommet stærkt frem i byrådet og gik ind for et kommunalt elværk. Der Socialdemokraterne gik ind for et elværk, og det der var stigende brug for, at der blev produceret mere strøm, blev det til, at Aalborg kommunale elværk blev grundlagt. Man bestemte, at værket skulle ligge på en grund ved Østerbro og Kjellerupsgade, lige der, hvor Nordkraft senere kom til at ligge. Selve produktionen af elektricitet startede i 1909 med dieselmotorer, der skabte 450 hestekraft. Blot 3 år senere, i 1912, var antallet af hestekræfter steget til 1950. Det helt store gennembrud kom dog i 1919, hvor man skiftede over til dampturbiner, og dermed øgede antallet af hestekræfter til 4050. Grunden til, at man skiftede til dampturbiner var, at man kunne levere strøm til store enkeltkunder, og at landbruget var blevet mekaniseret, samt de mindre elværker havde dårlig rentabilitet. Man ville også lave en opladsforsyning af de selv samme grunde. Det førte til etableringen af Himmerland Elektricitetsforsyning, der skulle dele strøm ud over hele landsdelen. I september 1919, hvor produktionen startede, kunne elværket således levere 6.000 volt vekselstrøm til Aalborg Værft. Produktionen af vekselstrøm blev almindelig for borgere hen over de næste 10-20 år. Her blev vekselstrømmen sendt ud og transformeret om til jævnstrøm i de utallige transformere, der fyldte bybilledet. Bruttoproduktionen var dog ikke synderligt imponerende. Fra 1910 til 1917 producerede man den samme mængde elektricitet, som man gjorde på et år i 1950. Stigningstaksen var meget voldsom. Produktionen steg mellem 40-60% hvert femte år. Så mellem 1924 og 1930 blev der udvidet, indtil stigningstaksen faldt til mellem 35% i 1940. Elværket dækkede dog mere og mere elforsyning omkring sig, så i 1940 udvidede man igen. Den udvidelse førte til, at Aalborg kommunale elværk blev til mastodonten Nordkraft. Men det gik ikke lang tid, inden man rejste spørgsmål om fælles kraftværk for hele Nordjylland. Men mange faktorer, såsom økonomi, afstemningsregler og følelser, førte til, at der blev opført et kraftværk på nordsiden af fjorden, der efter mange diskussioner om, hvem der skulle hedde Nordkraft, tabte og kom til Vendsysselværket. Nordkraft fortsatte med at producere elektricitet indtil lidt før årtusindskiftet, hvor det bliver slået sammen med Vendsysselværket og skaber så Nordjyllandsværket, der i dag ligger der, hvor Vendsysselværket lå før. Jeg hedder Trine, og jeg studerer på Universitetet Interaktive Digitale Medier, og så arbejder jeg på KUL her i Nordkraft, som er en afdeling under Unge Aalborg. Nordkraft, det er et gammelt kraftværk, som så er bygget om til kulturhus, som så har en hel masse forskellige virksomheder, organisationer og uddannelsessteder til huse. For eksempel så ligger Skråen her, er flyttet herind. Vi har Biffen, der er Ung Aalborg med KUL, som er her, hvor vi er nu. Og så ligger Aalborg Universitet og Visit Aalborg og Sundhedscenter og en stor aktivitetshal, idrætshal og sportskarate osv. her i huset. Så alle dem, der har noget med kultur at gøre i Aalborg, kultur, innovation og vækst, de holder til her. Altså det, man kan sige, som der kan gå hen og være negativt og påvirke bymiljøet, det er jo det der med, at forskellige afdelinger af forskellige grene, for eksempel så Skråen, som plejer at ligge på vej ude i Vestbyen, og KUL, som før har ligget ude i Enggårdsgade, de lige pludselig bliver trukket væk fra de miljøer, som de plejer at være, de mennesker, som der plejer at komme der, og så bliver trukket herhen, og ligesom skal være en del af det her fælles miljø. Det kan godt have sådan nogle konsekvenser for, hvordan at folk de ser på byen, og de mennesker, som der plejer at komme der, om de stadigvæk kommer der. Så sådan lidt med det der med, at man flytter noget, der er så integreret, og så flytter det ind i noget nyt, og så ligesom skal prøve at gøre det til sit eget igen, og få folk til at følge med. Det er i hvert fald en udfordring, som at Nordkraft de har, og
også er kommet om ved, vil jeg sige. Noget positivt, det er så, at man kan kalde det her et moderne kulturhus, væksthus, hvor der sker en hel masse ting. Det, at man har samlet de her forskellige synergier på et sted, det gør, at det er nemmere at arbejde med dem, og man kan koble hinanden, man kan samarbejde på tværs. For eksempel så er der Nordkraft Event, der arbejder meget sammen med Visit Aalborg, men også med kul. Og så får man lige pludselig glæde af hinanden, og ligesom kan være med i et samarbejde, som der har værdi for alle dem, der er i huset. Og det er i hvert fald helt klart noget positivt.